Og så tog jeg mig og spørge, hvad han sagde, da han så en... Da han så et æsel, der var, der havde askehale. Nej, mor, jeg vil have en brohest. En rigtig dejlig brohest, som der er stor og frisk, og som riger ind, og som riger ind i Nick og Jay. Da, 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 da. Om lidt bliver alting stille, og så venter jeg på Madame Brayface, at hun skulle forsvinde. Selv nu hvor alle de går andre og tror, og laver pokerface, og læsen tager der gror, så store. Ja, selvom du kunne være George Bush.